Et ord beskriver hendes barndom. Usikkerhed. For Pernille Petersens tidlige barndom var præget af incest og vold. Hvad skete der, når din far var vred? Ja, så slog han. Ja, så fik han et vredesudbrud, og så blev rigtig tosset. Og da hendes mor får en ny mand, fortsætter problemerne. De fører et liv med alkohol. Ja. Og min stedfar, han kunne godt true os også. Altså, min mor brugte ham til at sætte os på plads, kan man sige. Alkoholen styrer Pernille og hendes 3 søskendes liv. Det var hver dag. Altså, min mor, hun havde altid det princip, at hun skulle have hendes rødvin til aftensmaden. Og det var sådan, det troede vi var normalt, at vi skal huske rødvinen, ikke? Og forældrenes druk betød, at børnene levede et meget usikkert liv. Min mor, hun kørte tidligt hjemmefra, hun arbejdede i København. Og så hun tænkte ikke så meget på det med morgenmad og madpakker og noget, så det var ikke sådan rigtig. Der var ikke rigtig noget. Og hvis der var noget, så var det sådan noget gammelt noget. Men efter en retssag mod faren, begynder det at gå op for hende, at der er noget galt. Sådan efter jeg blev 18-19 år der, så begyndte jeg at tænke mere og mere over det. Og der begyndte at komme jeg fik nogle angstanfald, og det blev rigtig uhyggeligt. Og psykologerne, jeg har gået til en del psykologer, og de har ikke rigtig kunne gøre noget for mig. Da en medarbejder fra kommunen sætter hende i kontakt med Tuba, ændrer hendes hverdag sig radikalt. Det har jo gjort mig mere sikker i forhold til mine børn. Det har gjort mig mere rolig. Jeg fokuserer mere på mig selv og det, jeg gerne vil. Jeg er begyndt på næsten en uddannelse, i hvert fald i gang med at forberede. Jamen, jeg er blevet gladere. Hos Tuba tager de sig tid til de unge. Hvis 20 samtaler ikke er nok, kan man få flere. Det er afgørende, at der er den tid, som der er brug for. De kommer ofte og er rigtig traumatiseret, og de har ikke haft en voksen forælder til at resonere med og snakke med om deres overvejelser. Så der er rigtig meget, der er gemt væk og lukket ned. Og for at de kan klare sig i relationer på uddannelse, skoler med kærester, så er der noget af alt det, der skal åbnes op. Hver 10. ung er belastet af forældrenes alkoholforbrug, og Tubas rolle i samfundet er derfor uhyre vigtig. For hvis ikke de bliver hjulpet, så har de rigtig svært ved at tage ansvar for deres eget liv. De kan ikke gennemføre skoleuddannelse, de kan ikke fastholde et job, de kan ikke fastholde relationer. Tuba har hjulpet Pernille Petersen, og hun kan kun opfordre andre, der er berørt af alkohol, til at tage kontakt og få hjælp. Det hjælper. Det gør det virkelig. Så det er det bedste, jeg kunne have gjort for mig selv.